I den her video vil vi prøve at se hver eneste uge i QuickTech Dansk Regnskab og gå igennem de regnskaber, som er væltet ud. Men Rasmus, lad os springe ud i det med det samme. Frisk fra trykpressen, Danske Bank, voldsom kursreaktion, men det var måske ikke helt regnskabet, der kickstartede det. Nej, det skulle egentlig først være kommet i morgen, men valgte så at sende det ud i dag, og det kan man jo godt se, når man ser, hvad det er for en melding, de har, altså både i forhold til den her Estland-sag, som vi jo både har ventet længe på. Der laver de en nedskrivning på 14 milliarder der, og så tager de jo også en goodwill-nedskrivning på 1,6 milliarder på Danica-pensionen, som følger sådan lavere afkast og også de her høje renter og sådan nogle ting. Så det er klart, at det er det, som markedet reagerer på i dag, og det er det her relief, kan man sige. Det er sådan den store afklaring i forhold til, at det er det, der har tynget aktien meget længe, og der har været skrevet meget om. Så kan det godt være, at den samlede hensættelse, som nu er op på, så man har tidligere hensat 1,5 milliard, så pludselig 14 her, så er det 15,5 milliard, man nu har hensat, og det er jo noget mere end de her 10 milliarder, vi tidligere har set spekuleret om i pressen. Og samtidig kan investorerne jo også godt se lidt langt efter udbytte, både for 2021, der skulle man jo have haft 7,5 kroner. Man nåede at få 2 kroner i starten af året, og så suspenderede man det. Og samtidig skal man heller ikke forvente at få udbytte for 2022. Men på trods af det, så er det her jo den, kan man sige, den streg sandet markedet et eller andet sted har gået og ventet på. Og med hensyn til resultaterne, de så vel egentlig også fine ud underliggende, hvis vi rensede for de her store nedskrivninger, ikke? Jo, men det gjorde de faktisk. Altså Q3 er underliggende ganske fint, både med en toplinje, der sådan er en spids bedre end det, analytikerne havde forventet. Omkostninger, der er en lille bitte smule lavere. Og så sådan generelt en bundlinje, der kommer ud omkring de her rensede 3 milliarder i forhold til, jeg tror, hvad hedder det, analytikerne havde ventet omkring 2 milliarder. Der er selvfølgelig en del forskellige poster helt ned på bundlinjeniveau. Overraskelsen var måske ikke lige så stor som dem, vi har set fra de andre nordiske banker, kan man sige. Men på trods af alle de her forbehold, kan man sige, så er det i hvert fald nok til at sende aktien op i dag. Og jeg tror, det er sådan overordnet, det er det her med, at Danske Bank har jo handlet med en markant rabat til hele sektoren i flere år, fordi man har haft den her sag hængende over hovedet og ikke vidst, hvornår man fik den afklaret, og man har heller ikke vidst, kan man sige, bødens størrelse. Og det betyder jo, at Danske Bank faktisk i øjeblikket, hvis vi kigger på 2023-estimater, så handler den på en kursindreværdi omkring de 0,5, og der handler de fleste af de her nordiske banker omkring 1-1,15, så man kan sige, det er sådan på sin indreværdi et eller andet sted, som det man normalt gerne vil handle en bank på, kan man sige. Og så også på PE, hvis vi kigger på det for 2023, der handler danske omkring 6,3, og de øvrige nordiske peers, de ligger sådan omkring et sted mellem 8 og 9. Så det er jo en betydelig rabat, der er indregnet her. Hvis vi kigger på kursindre værdi, og så siger jeg, at der handler Danske Bank altså til halvdelen. Danske Bank har cirka en book value, altså bogførte værdier for omkring 170 milliarder, og der er man så i øjeblikket altså handler omkring 85 milliarder. Det vil sige, der ligger sådan set 85 milliarder der et eller andet sted, som man ikke har villet prisbanken på, kan man sige. Og nu får vi så bødens størrelse ud, og vi må næsten formode, at man er ret godt orienteret med det her, når man går ud og melder det her beløb ud. Så jeg tror ikke, det kommer til at gå lang tid før, at det hele det falder endelig på plads, og at det her beløb er sådan ret eksakt på det, vi vil se. Så lad os springe lidt lille bitte smule ned i størrelse. Skjern Bank er også ude med regnskaber. Vi har jo faktisk set nogle nedjusteringer for de her mindre banker. Er det også gældende her? Nej, det var det faktisk ikke. Faktisk tværtimod, man kan sige på sådan det, vi har set fra de andre banker, det har selvfølgelig været kursreguleringer, der har trukket det ned. Det er jo sådan, at bankerne ligger med en ganske pæn obligationsbeholdning som regel. Og det er jo for, kan man sige, understøtte, kan man sige, bolighandler og de lån, der skal optages i forbindelse med det og låneomlægning og alle de her ting. Og så ligger man selvfølgelig også og placerer noget af sin egen overskudslikviditet her. Så der bankerne ligger tit med en pæn obligationsbeholdning, og man kan sige, med de andre, som er pisket op, jamen, så er det klart, så har man fået nogle tab her. Og så ligger man også med nogle aktier. Det er ikke fordi, at
bankerne har mit indtryk af spillebuler, hvor man ligger med en masse aktier, men en stor del af det er jo faktisk de her sektoraktier, hvor man ejer nogle ejerandele i nogle af de her forskellige samarbejdspartnere, der er. Og den kan man ikke rigtig undgå at have liggende, kan man sige, uanset om tingene kører lidt op eller ned. Men i hvert fald har det været de her kursreguleringer, der har trukket det ned for nogle banker, og har betydet, at de så har måtte nedjustere deres forventninger. Det var ikke tilfældet for Skjern Bank. De fastholdt faktisk deres forventninger til bundlinjen, og det er her, hvor kursreguleringerne de er indregnet med. Og så hvis vi måler på det, der hedder basisresultatet, som jo er sådan den underliggende bankdrift, der tager man ikke kursreguleringerne med ind, men der kigger man alene på, hvad man har tjent på sin almindelige bankforretning. Og der var de faktisk ude at opjustere, således at de nu venter og kan levere et bedre basisresultat, end det, som man tidligere havde forventet. Så ja, så de gik lidt imod trenden i forhold til det, vi har set hos nogle af de andre banker. Men det, vi ser stadigvæk også, det er jo, at de hensætter lidt ekstra. Og der er ingen tvivl om, at de også ser lidt mørke skyer fremadrettet. Nu har man hensat omkring 60 millioner til tab og lignende, og det skal så sammenlignes med, at man har en lånebog på omkring de her 5,5 milliarder. Så det er altså lidt over 1% på lånebogen, man har hensat. Og om det kan vise sig at være for lidt eller for meget, det er nok lidt svært at give sådan noget om. Altså man kan sige, sådan historisk er det måske et okay niveau, men vi ved jo ikke, hvor dyb den her krise bliver, nogen af os, kan man sige. Så, men altså, det var lidt om, ja, bankerne, hvis vi skal kigge på noget andet finans. Michael, Top Danmark var jo også ude her i ugens løb. Ja, og vi har jo set tryk, ikke? Og rygmarvsreaktion, en nedjustering, ikke? Investeringsresultatet trækker ned, ligesom som bankerne, ikke? Det er jo en forretningsmodel, hvor man ligger med ret mange værdipapirer, mens man skal udbetale folks penge. Det er jo sådan, den er. Det kan man ikke undgå. Så nedjustering af årets forventninger. Ikke voldsomt. Det var investeringsresultatet, der trak det hele. Faktisk opjusterede de marginelt deres underliggende forsikringsdrift. Så set i det perspektiv, jo ikke en stor overraskelse, men folk læser jo overskrifterne. Det var det samme hos tryk, nedjustering. Ikke? Men det kan vi jo komme lidt ind på, at de her stigende renter, det er jo faktisk noget, der øger værdien af de her forsikringsselskaber. Det giver bare lige nogle dårlige kvartalsregnskaber. Underliggende. Og der er måske også lidt grund til, at Top Danmark faldt lidt mere end de andre. Altså det var kun investeringsresultatet. Det underliggende investeringsresultat, hvis man trak det fra, at den renteeffekt, der var, så var det faktisk lidt mere til den svage side. Det vil sige, at det er de her positive renter, som jo også indregnes under det forsikringstekniske, altså under den underliggende forretning og understøtter den, der gjorde, at de landede nogenlunde som forventet der. Og så var de jo lidt ude at indikere på 2023, ikke? Og præmievæksten der, den var altså måske ikke helt, som markedet helt har sat næsen op efter. Det er ikke meget, men 2,5-3,5% er, du ved, man plejer at sige omkring 4% vigtige forsikringsselskaberne her, og der kommer også nogle prisstigninger til at inflationskorrigere det. Men ingen, altså, sådan rent, den store tema er jo i forsikringsselskaberne, du ved, hvis præmievæksten ikke kommer, det kan godt være, at præmievæksten er fint, fordi de hæver priserne, men hvad betyder det her inflationære pres? Kan de sørge for at holde deres erstatninger nede, eller følger de med op der? Og der vil ligesom sige, at den bundlinje guidance, de gav, var egentlig på niveau med det, markedet havde forventet. Så du ved, det er sådan lidt gyngere karusellerne. Samlet set er det jo, at vi ikke skal glemme, at i det her stigende rentemiljø, der stiger værdien af forsikringsselskaberne, de giver nogle frygtelige kvartalsregnskaber, hvor de skal tage nogle tab, ikke? Det er jo stadigvæk gode udbytte aktier, det er Top Danmark også, og indikerer også det, tryk for den sags skyld. Det er jo ikke de store raketter, men i det her nuværende miljø, og det var vel det, man gik ud med fra Top Danmark-regnskabet i dag. Men muligvis var det lidt mere en overskrift, der trængte ned. De skuffede måske en lille bitte smule på deres 2023 meldinger og det underliggende forsikringsresultat. Samme som vi har set med tryk, altså sådan på dagen, der handlede den lidt ned, men jeg kan så se efterfølgende ligger vi faktisk og handler højere nu end på regnskabet. Men hvis vi kigger på bryggerigiganten Carlsberg, det har du også kigget lidt nærmere på, Michael, hvordan ser det ud? Jamen, det var jo vel egentlig overraskende stærkt. Royal Unibrew har jo sendt en kæmpe adværdig advarsel ud om, at forbrugerne faktisk ikke rigtig tog de her højere priser til sig. Altså, der var et pres på forbrugersiden, ikke? Vi siger jo normalt, at du ved, at det er en af de her brancher, som er allermest recessionssikret, ikke? Vi fortsætter altså med at drikke øl, ikke? Men det er jo klart, at fortsætter vi med at drikke de dyre øl, eller skifter vi lidt ned. Det var Royal Unibrew jo ude og advare omkring, at det så de i et eller andet miljø, i hvert fald i Europa, hvor de måtte nedjustere på det, og så selvfølgelig det her inflationære pres. Hvis vi skal sige, Carlsberg, ja, de gjorde det modsat, de gjorde op i stedet deres 22 guidance, volumen og prisvækst, 3,6% i vækst, men prisstigningerne,
Så i forhold til Heineken's og Royal Unibrews meldinger, absolut et stærkt regnskab. Delvis trukken af Asien, og der kan man jo sige, der er de andre ikke rigtigt. Og det er på trods af covid-19. Så var på Thiel-konferencen, der lød de faktisk også mere optimistiske, og de siger, at de prisforhøjelser, som de er i gang med at gennemføre, har de faktisk gennemført ret sent i processen. Så det vil sige, at de får først effekt i Q4. Og de lød sådan relativt mere optimistiske end de meldinger fra konkurrenterne om, at forbrugerne måske vil tage dem her til sig. Og dermed kan man også ligesom sige, at det må vi jo se. De har jo så givet dem senere, oplever de det ikke, men også der var de mere optimistiske end konkurrenterne. På 2023 omkostninger, som jo er den anden store, hvad betyder det inflationære pres? De er jo sikret på noget af omkostningssiden. Der er de jo sikret i en vis periode, ikke fordi de har lavet det, der hedder hedges. Der sagde de, at man må nok forvente 2023 højere omkostninger. De vil ikke komme nærmere ind på det, men de vil gøre alt for at fastholde det her margin per hektoliter. Altså, du ved, de vil prøve at kompensere det her med priserne, ikke? Og så synes jeg jo, at de sender et eller andet signal om deres enormt stærke kapitalsituation gående ind i det her. Aktietilbagekøbene fortsætter på trods af, at der er en eller anden form for usikkerhed her, ikke? Så Carlsberg står jo ud i forhold til alle andre konkurrenter, ikke? Og de var falden på Royal Unibrews og Heinekens meldinger, kunne ikke rigtig rejse sig på dagen, men jeg synes, du ved, sådan, de stikker ud i Carlsberg i de her meldinger. Og så må vi se, om de bliver klogere på forbrugerne eller ej, men sådan rent meldingerne fra selskabet i dag på regnskabet var i hvert fald sådan, at man forstår godt, hvorfor den, du ved, måske handler lidt dyrere end konkurrenterne lige nu. Men Rasmus, vi fik jo også startet transportbranchen. DSV, skal vi lige prøve at hurtigt løbe det igennem? Ja, meget gerne. Jamen, DSV, de skuffer jo sjældent, og det gjorde de heller ikke den her gang, kan man sige. Vi fik en opjustering fra dem igen, således at man nu venter EBIT omkring de her, hvad er det, 24,5-25,5 milliard, hvor man tidligere sagde 23-25, så man har, hvad hedder det, hævet det lidt mere i bunden end i toppen. Men altså, det lå allerede i markedsforventningerne, og også markedet lå og forventede de her 25,1 milliard i EBIT på hele året. Så det ligger allerede i. Men så kom de også med et nyt buyback, og det er måske heller ikke så overraskende. Det er også den, kan man sige, måde, de vælger at returnere overskudskapital tilbage til aktionærerne. Men er to omgange på samlet 7 milliarder, som jeg lige kunne se det. Men man er altså også ude og tone fremtiden lidt ned. Altså man siger også, at der kommer til at være noget pres på radar og de her forskellige ting ind i 2023, og det vil selvfølgelig også slå igennem på DSV. Men man kan sige, at altså mantraet hos dem, det er jo altid den her asset light model. Og det er jo, jeg tænker egentlig også et eller andet sted, at det er nu, den virkelig skal stå sin prøve, fordi man er jo også opbygget en relativt stor organisation efterhånden også. Og nu bliver det så spændende at se, om man virkelig kan skalere ned, når markedet går ned. Altså det, der tror jeg, vi får en helt stor prøve på det i hvert fald. Der var lidt relief på regnskabet der, eller hvad skal man sige, ikke relief, men der var lidt belønning af det gode resultat, og det skal nok også ses lidt i lyset af, at man kan sige, at aktien var jo nede omkring 40% på et tidspunkt year to date. Jeg tror, den er nede omkring 32% nu, efter den er hentet lidt oven på regnskabet. Og så, den store joker er selvfølgelig også i forhold til opkøb. Hvad kommer der til at ske nu her? Venter man lidt? Vil man gerne have priserne noget ned på de aktiver, der er derude? Er der overhovedet så meget? Altså en af de store sådan transformerende transaktioner, der kunne være derude, er jo det her DB Schenker, altså Deutsche Bahns logistikselskab, som flere gange har været nævnt som et muligt emne for DSV. Det kan jo også være, at konkurrenten AP Møller Mærsk går all in på det her forretningsområde og tager DB Schenker også. Så det er i hvert fald noget, vi skal holde øje med, hvad der sker der. Det bliver lidt spændende. Ja, der var vel noget relief, ikke? Altså, som du selv siger, aktien var godt nede. Det var jo ikke uventet med længere, at volumenerne og priserne på vej ned. Det kan vi jo følge i statistikkerne. Så du ved, det var vel den her gamle kendte, at frygten er værre og er værre, når DSV melder, ikke? Så enig der, men der er selvfølgelig stadigvæk en eller anden form for usikkerhed ind i det. Hvis vi kan prøve at kigge måske lidt frem mod NTG, som jo er den mindre pendant til DSV, men også en asset light forretningsmodel. Altså, hvad er dit read over til det her? Ser det ud som om speditørerne ser ud til at faktisk at kunne gøre det nogenlunde i og hurtigere, du ved, skale deres model ned og tilpasse sig markedsforholdene?
Jamen altså, man kan se, at vi får NTG her en gang i starten af november også. Det bliver selvfølgelig også, altså NTG bliver tit betegnet som sådan en mini-DSV, og man kan sige, efter at de har fået købt noget mere kapacitet op, kan man sige, inde på det område, der hedder Air & Ocean, hvor, og det er det, der hedder ANC hos DSV, men NTG kalder man det Air & Ocean, har man jo lavet et opkøb i USA, som har bragt det område relativt kraftigt op, kan man sige, så det vægter en del mere i den samlede koncern, for ellers så var det i høj grad ud af road, kan man sige, NTG kom, og det gjorde DSV jo sådan set også oprindeligt, kan man sige, for 20 eller 25 år siden. Men det har man fået bragt op i NTG, så man begynder, vil jeg sige, man ligner hinanden rimelig meget bare i et andet størrelsesforhold, selvfølgelig. Så jeg vil egentlig tro, at det, vi kommer til at se fra NTG, vil ligne det relativt meget, som vi har set fra DSV. Men det er klart, det bliver også en prøvelse for NTG, det her, og så se, altså de har ligesom bygget den her organisation op over en kort årrække her, og er blevet meget store på kort tid. Og det bliver selvfølgelig også spændende at se, hvordan kommer de til at klare sådan en downscaling her? Hvordan kommer de til at tage noget kapacitet ud hos sig selv i det marked, vi kigger ind i? Og så er der selvfølgelig heller ikke nogen af dem, der ved, hvor hård eller blød en landing det bliver, kan man sige, et eller andet sted. Og det bliver selvfølgelig rigtig interessant at se, hvor godt de kan tilpasse sig det. Jeg mener, at NTG var nede omkring 60% af det så værste ud for dem. De reagerede faktisk også positivt den dag med DSV's tal. Så man kan sige, at den har i hvert fald også, der har man i hvert fald også taget forskud på soverne i den aktie, må man sige. Men hvis vi sådan kigger lidt på, ellers Michael, hvis du skal sådan reflektere lidt over de regnskaber, der er kommet nu, og sådan, hvad vi ellers kan forvente i resten af regnskabssæsonen. Hvad tænker du der sådan på de overordnede linjer? Jamen altså, der er en tese i markedet, og den tror jeg egentlig er rigtig nok, at de danske regnskaber tror jeg vil være stærkere end de udenlandske. Vi har bedre kvalitet, og det er vigtigt i den her periode. Og så tror jeg også, at vi har lært af udlandet, at du ved, den økonomiske vækst har faktisk været lidt højere, du ved, i visse dele af regionerne. Vi måske havde frygtet i det her kvartal, ikke? Så jeg synes egentlig, tesen omkring, at danske regnskaber kommer relativt stærkt igennem den her sæson, og endda stærkere end udlandet. Den er i hvert fald, den er confirmed indtil videre i det, vi har set. Der er selvfølgelig stadigvæk nogle store joker derude, ikke? Altså dem, der er mere forbrugerorienterede, ikke? Og måske mere europæisk orienterede på forbrugersiden, ikke? Det er jo dem, hvor jeg vil sige, de store joker er, men sådan overordnet set, så synes jeg egentlig, at de første regnskaber her har confirmed tesen om, at det, der har været et problem i det danske marked i år, har ikke været selskabernes levering. Det har været renter, det har været likviditeten, og udlandet vil ud af det danske marked mere end den her sæson, vi går ind i. Så det er egentlig sådan et overordnet syn på, hvad vi har set her i de første regnskaber. Ja, Danmark, eller har det været sådan lidt, blev det lige pludselig sådan lidt randmarked igen, kan man sige, et eller andet sted, og hvor det måske er gået lidt hårdere ud over nogle af koderne i C25, hvis vi kigger på en GN og en Ambo, og nogle af de andre, der virkelig har taget en tur ned. Det tror jeg, altså du ved, vi er, altså hvor gerne vi igen vil være store altså, som danskere, det er måske heller ikke, faktisk ikke af vores DSA, så er vi faktisk et relativt illiquid marked og meget eget udland, så når de forlader det, så får vi rigtig, rigtig store stryg, så har vi jo set nogle historier, der virkelig har kørt på GN og Ambo og nogle af de der på den negative side, så når udlandet forlader som køber, danskerne allerede ligger måske godt i dem, jamen så, og der er, så er der simpelthen, så får vi det her likviditetstryk ned på det danske marked, som man ikke oplever på andre steder. Så det tror jeg er en del af forklaringen. Så har det jo været stigende renter, der har truet tingene. Og hvis vi nu skulle være helt ærlige, så begynder vi nu at måske at have lidt mindre trussel for renterne, men der hvor alle nu leder efter truslen, det er på indtjeningssiden. Hvor langt ned skal vi der? Og der tror jeg egentlig, at du ved, når så man sådan får lidt blod tilbage til hjernen efter at have solgt ud og kigger på de her første danske regnskaber og hvad der kommer her, jamen så ligger danske regnskaber nok egentlig meget lunt i svinget til, at danske aktier ligger meget lunt i svinget til igen at blive købt ind. Men det skal den her regnskab sådan confirm, men jeg synes i hvert fald starten ser det sådan ud. Det bliver spændende at følge videre, Michael. Så